fordi vi først skal tage den. Fordi nu har vi gør sådan her. Og det er så Kisha og Ronja, der ikke kan finde ud af at starte scooter. Så har du da ikke meget større. Og jeg har så brug for hjælp nu, jeg har. Daniel, hjælp. Her, så den her. Daniel, du må ikke hjælpe dem, de skal selv finde ud af det. Jeg lægger det på YouTube og Facebook. Jeg tror, det er fordi den er Ja. De er dumme. Hvis jeres forældre kunne se jer med, de ville skrige her igen. Nej, jeg har så brug for hjælp nu, jeg har. Er det hey, han! Det er benzin, der skal nok ikke åbne. Nå, okay. Så hjælp os, jeg håber, vi sætter det. Hvordan sætter man den så? Bare så prøv lige over at sparke. Så var den længere ind. Der! Jamen, det er benzintingen. De kan stadig ikke finde ud af tænden. De prøver at finde rundt på scooteren. Kom ned, I skal se noget komisk. Ronja, bare giv mig den. Jeg kan godt. Ronja, jeg kan godt. Ronja, jeg kan godt. Du siger, det er mega komisk. Bare ikke filme det. Hvor er de der haver, han skal henne, Ronja? Jeg har den ikke. De ligger oppe i klassen på gulvet, lige til højre. Vi er bare ikke igen, der Ronja. Okay. Vi skal tage et eller andet sted her. Ja, der er en start. Ja. Ja. Du prøver. Vi ikke sætte 0 i 13, og så gør det der. Nej, Mathias, lad dem nu være. De kan ikke finde ud af det. Hvordan hjælper os? Men han gider ikke hjælpe jer. Selv finde ud af det. Så kan man gøre. Shit, jeg venter på mobil bare en gang, mand. Ej, kom og hjælp os, så kan jeg. Ronja, hun prøver at starte den. Jeg prøver på at starte den. Går rigtig dårligt. Til Silkeborg tilbage igen. Daniel, kom nu og hjælp os. Nej. Jeg vil selv køre over til. Det er derfor. Jeg gider ikke gå. Du må også kende vejen. Ja, noget af vejen, lol. Ja, hun prøver på at skubbe den fremad. Kom så, Keisha. Kan du finde ud af det? Daniel. Kan du finde ud af det, Keisha? Nu prøver Ronja, hun kan heller ikke finde ud af det. Okay, du tæller starter den, så trykker jeg. 1, 2, 3, start. Okay, de kan slet ikke finde ud af det. Julien står på sin støttehjul. Husk også at filme mere om Bamse. Ja, og kommer Miriam, og hun kan heller ikke finde ud af det. De prøver alle sammen. Hvordan gør man? Vi prøver at finde ud af det, men Daniel vil ikke hjælpe os. 3 dumme tøser om at skarte stue scooter. 09 måske. Selv dumme. Og det er 09. Jamen, det er ikke prøve med. Jeg brugte 3 minutter på det, mand. Sådan der, Ronja. Ja, du kan da nok stå og rasle frikvarteret. Ja. Daniel, jeg lover, jeg får dig med, at jeg kommer en tur. Vi skal bare lige køre lidt alt det drømt om. Vil du køre mig en tur? Daniel, jeg lover dig med helt kom med. Kom nu! Jeg gider ikke det her. Okay, nøglen. Der er 2 nøgler. Så er en af dem lige op. Ja. Så nu er der kun 2 dumme tøser om at skarte scooter. De er virkelig dumme. Ja. Vi lægger på YouTube og Facebook. Det har de fået. Ej, seriøst, de er dumme til det der. Så må du hjælpe os selv, så ødelægger vi det. Det er ikke engang skarte en scooter. Ja, flot. Flot, Miriam. Start nu, mand. Det må nu være nøglerne af hjælp. Ja. De ødelægger sgu da scooteren, mand. Ja, så du sådan der. Se, I kommer langvejs den der vej. Nej, hvor er det bare, det gør det? Det går virkelig, virkelig godt. På starten nøgle. Daniel, det ender med, at det knækker nøglen til scooteren, mand. Det er fordi Ronja tror, at man starter en scooter ligesom en bil ved at dreje nøglen helt. Ja. Hey, det ved jeg godt. Men Daniel, så hjælp os, så er det godt, den pige. Daniel, vil du hjælpe os?
Okay, kan jeg lige få en lille klokke? Hun prøver på at trykke på den, men det virker ikke. Nu skal jeg lov til at få den. Du kørte ikke ret meget længere end herfra og ned til den der bil og så tilbage. Men du kommer til at køre over til Idræt. Ja, så når du kommer tilbage, så er det Du bare... skal ikke tro på hende. Prøv at sætte nøglen i, så drejer jeg her. Kom nu. Det er kun lige her. Ja, kun lige her. Så prøv lige at tage det der af. Og nu får de endelig lov af dagen til at køre på det, hans scooter. Yes, vel. Ja, ja. Eish. Hvad